Rigtig hjerteligt tillykke med fødselsdagen, Dette. Du er en dejlig pige, og vi er rigtig mange, som holder af dig. Og her er nogle af dem. Hej Dette, tillykke med fødselsdagen. Jeg vil gerne sige tillykke, Dette. Dette er en stor dag, for 26 år siden så blev du født. Og du er en meget sød og dejlig og speciel pige, som jeg sætter utrolig stor pris på. Tillykke! Hej Dette. Tusind gange tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en super dejlig dag, for det har du virkelig fortjent. Tak for det fantastiske samarbejde, vi har haft, som jeg vil få en masse mere af. Igen, tusind gange tillykke. Hej. 10 år, hvor jeg har kendt dig, det har været fantastisk. Og du gik rimelig hurtigt ind i mit hjerte, og der vil jeg bare sige, at du aldrig nogensinde kommer ud fra igen. Det lover jeg dig. Jeg holder rigtig, rigtig meget af dig, Dette. Og jeg synes, du er en meget speciel person på den fede måde. Normale mennesker har måske én fed egenskab, noget de er pissegode til, men du er virkelig både sanger og skuespiller og komiker i et. Hun altid er i konstant udvikling, og hun altid tænker så mange tanker om så meget om sig selv og i sin omgivelser. Hun er virkelig hele tiden i gang med selvudvikling, og hun er så vidensbegærlig. Vi er inde på dette service. Tusind tak for god hygge heroppe i lejligheden, og tak for music for alt det sjov, vi har lavet der. Tillykke med fødselsdagen. Ja. Altså, når man har mødt hende en gang, altså jeg tror ikke, der er nogen, der kan glemme hende, efter man først har mødt hende. Og det er fordi, hun har så mange positive ting, der bare gør, så går hun bare ind. Altså. Hun er pissesjov. Men at det ikke er det eneste, hun har. At det ikke er det, man sidder tilbage, når man har mødt hende, fordi der er mange andre ting. Hun er dyb, og hun er alt muligt andet end sjov. Hun er sådan en, man kan mærke, hun er sjov på en dyb måde. Hun er pissegod til at style sig. Dette, hun dufter altid godt, og hun ser bare altid pissegodt ud. Jeg vil bare sige, at hun er også god til at lave sminke og hår og alt det der. Hun er min yndlingsfrisør, for eksempel. Skide god til det. Ja. Tillykke med fødselsdagen! Tillykke med fødselsdagen, Dette! Pisse dygtig på det her. Intelligent, sådan klog. Ja, det er altid hende, der har de fede kommentarer til alting, og lige kan se et eller andet, andre ikke kan og sådan noget. Virkelig Ja, klog. skævevinkler. Hun er god til at se skævevinkler. Og klog både på mennesker og dyr. Pissegod kok. Hun laver så god mad. Ja. Shit. Dette, hun er bare fantastisk. Ja. Sådan er det. Det er bare dette. Ja. Congratulations and celebrations. La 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 la.